til mine venner. Hej. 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 Kom på. Vi skal hjem. Jeg gik i vores skolebørn, og du gik i 5. klasse, og jeg gik i 0. Okay. Kom nu, vi skal hjem. Vi går i skole. Hej. Kom nu. Hvad hedder du, Lars? Jeg hedder Cecilie. Jeg hedder... Jeg hedder Maja. Jeg hedder Kong Christian. Hej. Okay. Vil du ind og Du kigge? må ikke være kongen. Jo. Jo, jeg går i 5. jo. Skal du ikke tage den, skal ind og kigge? Har du kong Christian? Har du kong Christian? Ah! Hej. Og lige hurtigt nok, de Hej. Skulle vi ikke sige, nu skal du Og den skære? stikker den der, Thijs. Au. Ja, det kan vi blande dem. Hvorfor Tobias? Så er han med her. Skal han lige rykke numsen lidt ind? Man kan ikke komme til. Så er han helt forkert. Ej, så irriterende, hva'? Kan han slet ikke finde ud af det, når du vil skubbe ham?